Johannes Larsen var jo en af vores helt store naturmalere, og den kærlighed, han havde til naturen, og som han gengav i sine billeder, den førte ham selvfølgelig også til et ønske om, at de her oplevelser, de skulle bevares, de skulle sikres, og de skulle være tilgængelige for folk også. Så han brugte faktisk en stor del af sit liv på at værne om de værdier, som han jo selv ønskede at opleve også. Så ret tidligt gik han jo ind direkte i Danmarks Naturfredningsforening, og han var faktisk jo formand for den lokale afdeling af Danmarks Naturfredningsforening her i Kerteminde. Der blev godt nok gjort lidt grin med det, for ikke alene var han formand, men i en lang årrække var han også det eneste medlem, efter hvad der blev sagt, så det lettede jo beslutningsprocessen. Men han havde faktisk stort held med sit arbejde og har sikret mange væsentlige bevaringsværdier her på Kerteminde-egnen. Det gælder så noget som hele den fine kyststrækning ind mod Munkebo langs Kertinge Nord. Det er faktisk Johannes Larsens fortjeneste med gode allierede naturligvis, at den strækning i dag kan opleves af alle stort set fri for sommerhusbebyggelser osv. Og han gik også i brechen, kan man sige, da man i Kerteminde Kommune fik den idé, at man ville opfylde en del af Kertinge Nord og gøre det til lodsplads. Også det fik han stort set afværget, så han førte faktisk en række kampe, og mærkeligt nok, højt elsket som han var for sin kunst og for sin, ja, ikke mindst for sine fuglemalerier og for kystlandet Danmarks store fortolker, så endte han måske i Kerteminde alligevel lidt som en gammel provo.